My name is Dan Torell, og der begynder så flimmeret. En dag går det for vidt, tværtimod. Det går ikke vidt nok. En dag er det, der er risikoen. Det går ikke vidt nok. Det går ikke vidt nok. Og så. Og Vesterbrogade er et slag i ansigtet under alle omstændigheder. Gammel Kongevej er en hån mod enhver. Riv tingene ud af deres sammenhæng og giv dem en smukkere betragt enhver sammenhæng som tilsyneladende en af deres sansefælder. Lad visse ark stå åbne og kæmpe sig frem blandt de andre og rejse sig i de åbne områder. I USA spærrede de Leary inde i går, og i Danmark vælger de nye indspærrer i dag. Der er ingenting, der truer, og jeg kan beskrive det igennem alt, der ingenting er. Vend lagene om, byt fladerne dine øjne, konstruer 100 cut-upper i minuttet. En betændelse strømmer ud af årene og inficerer luften. En anden proces forvitrer blodet i en ny forgiftningszone. Bilinsekternes signaler, et flammet vanvid, gnidende sine følehorn mod regnens, skrive sin stilhed i sin lyd.